Hej så, og velkommen til min første vlog på min kanal. Det er mig, der er Selina, og lige nu der er jeg ude og lufte min hunde. Jeg går lige ture med dem, og de er fucking irriterende gåser. Vi går ind i en bondegård her, som I lige kan få lov til at se. Så vi ses. Det er så gården, hvor vi skal gå. Eller det er der, hvor der var køer engang. Her er selve hele gården. En meget lang gård. Og det her, det er min hunde. Liva. Det er Liva. Hun er mega dum. Og det sprutter, hun er også dum. Og de kan ligesom ikke forstå, at de skal gå den her vej. Sprutte. Din klods. Og så går hun kraftedeme ikke bag mig, den der dumme tøs. Kom nu! Liva. Dumheden selv stopper bare, når jeg står over. I kan se, jeg er ikke i bedste beklædning lige nu, så... Men det er bare for at holde varmen. Så, yes. Så fik jeg lige sådan snakket, og jeg kom lige til at klippe, det var et uheld. Ja. Kom så. De her hunde her, det er rigtig dumme. De skal jo bare gå rundt og blive ved med at snuse til de fucking samme ting, som de har snust til i et halvt år snart. Så... Men det er sådan, det er her hunden. I kan lige... Og så har jeg sådan nogle her underlige vanter på, som kun lige beskytter. Hej mor! Jeg er ikke i den bedste beklædning, det ved jeg godt. Det er bare for at holde varmen. Bare lige her tilbage ved bakken der. Nej, det gør jeg heller ikke. Jeg går heller ikke ned til skoven mere. Ja, det var min mor, der lige kom her. Og min far. Kom så, Liva. Det var is, det der. Jeg tror lige på det der stykke is. Hej, Liva. Kom. Gå frem. Men det var lige min mor. Det var sådan måske en lille bitte smule akavet på min første video. Men ja. Det der akavet skal der også være, når man er ny på YouTube. Så jeg klipper lige, og så har jeg gået sådan det halvdelen af turen. Så er jeg tilbage, og jeg har nået halvdelen. Eller nået halvdelen. Jeg har gået halvdelen. Og ja. Så har vi gået halvdelen, og så skal jeg lige vise jer en gammel ting, jeg har haft for halvt år siden. Det var en hule, jeg lavede med en, der var min allerbedste ven. Nu er der sådan nogle konflikter mellem mig og hende, så det bliver ikke til noget mere. Men nu har jeg en ny bedste ven, som jeg helst ikke vil skifte ud med nogen anden. Og det er Laura. Så Laura, hvis du ser med, så vil jeg aldrig være til dig. Og du er min allerbedste ven. Og det betyder virkelig meget for mig. Og hvem ved, måske kunne hun komme med i en video. Måske kunne hun. Det er jo forskelligt. Det er jo, om I vil se, om min bedste veninde kommer med i den her video. Nej, ikke i den her video, sgu da. For helvede er det. I nogle andre videoer. Og så... Ja. Så kunne det måske blive en subscribe special. Som sådan gave til jer, fordi I har subscribet mig. Eller et eller andet. Men som sagt, det er ny, så... Jeg skal lige... Se. Og hvis det er, at du gerne vil subscribe mig, jamen, for helvede, jeg slår mig på min fod der. Det giver faktisk lidt op. Det er helt frosset her, I kan selv se. Det er helt frosset, så der er sgu ikke ret meget jord tilbage. Der er sådan, så går det ud. Liva, kom.
Nogle gange så ville jeg ønske, at jeg ikke havde de her dumme hunde. Jeg ville ønske, at jeg havde en hund, som var klog. Godt ønske. Så ja, jeg kan ikke leve på marken, fordi vi har sådan en kæmpe marke her. Og det er helt vildt. Det er det så baggården. Det er røde i så. Det er baggården, vi er lige nu. Hvor Liva, hun er rigtig lort. Og så var der en gang lige her. Der var der en gang sådan en Bambi. Og den løb bare hen over marken, og der er også nogle jæger og sådan. Men den løb bare over marken. Jeg aner ikke, hvor den er blevet af nu. Men jeg ville da ønske, at jeg kunne af med den. Men den havde bare sygt meget fart på. Hold kæft, sådan nogle. De kraftede med vilde. Shit. Ej, jeg må i banden. Beep. Ej. Slowness. Ja. I know. Gå nu videre, for helvede, dumme hund, altså. Og så ved jeg ikke, om I kan se det. Men dernede, der er der et hus. Og så er der der. Nej, skulle ikke der. Der er der et hus, og så er der også en lille hus. Et lille hus, hvor der også har været køer, men det er så lavet om, så nu har de grise dernede. De er så bare ikke, fordi det har været vind. Så skal de ind i hi. Eller jeg ved det ikke. Han siger, at de skal ind i hi, men jeg ved jo godt, at grise og sådan noget, de går ikke i hi. Men hvis der er I har spørgsmål til banner og sådan noget, jamen, så kan I bare lige ringe til mig. Jeg får ikke min telefonnummer, men jeg kunne. Nej, ikke nej. Men altså, jeg har selv lavet mit banner, og jeg har også selv lavet mit profilbillede. Og jeg er egentlig mega tilfreds med det. Der er ikke sådan noget der. Så nu er vi ved den der hule der. Og så når vi er her ved hulen, så går vi lige tilbage. Jeg kolder lige, så er vi ved hulen. Så er jeg i hulen, og lad os bare se sådan, der har virkelig ændret sig. Sådan what? Der var en gren. Så sidst jeg var her, derude kan man se marken. Der er solopgangen. Men hvis vi skulle kigge ud over den her mark, så havde vi det her kæmpe noget. Og lad os bare sige sådan, jeg kravler altid op her. Så kravler jeg op på den. Og jeg var den der. Jeg var ligeglad med asfalt, der slog sig og sådan noget. Men så kunne vi bare kigge ud på marken. Og få et dejligt syn. Så gik vi herover. Og der var skyngegrenen, den er der. Ja. Så tog vi fat i sådan her stykke træ. Så gik vi op på skyngegrenen. Og så kunne man bare sådan hoppe sådan her. Det synes vi var meget sjovt. Det var den eneste ting, vi havde sådan, der var sjovt at lave. Jeg ved ikke, hvad hun er gang i. Men det er gang i et eller andet for at holde varmen. Her, der havde vi sådan nogle brænde og sådan noget, så vi kunne tænde bål. Og det gjorde vi her. Det gjorde vi så en gang. Og det blev mega fedt, at vi lavede snobrød her. Men så var det ved at gå galt, og siden da, så har vi gjort noget. Nej, vi lavede ikke snobrød, og vi har heller ikke tændt del her. Vi siger ingenting. Men nu kan jeg jo se, der er kommet plastik og alt muligt. Og det var sådan en klub, vi havde her. Og man kunne gå ind der. Og så kunne man gå hele vejen hen, så man kunne holde udkig. Det var egentlig det, vi havde i den her hule. Der var nogen, der tissede der. Lad være med at lægge mærke til at nikke med hovedet sådan her. Nikker? Jeg ved ikke, hvad det hedder. Jeg siger bare nej, fordi det var der ikke nogen, der gjorde. Jeg bliver bare nødt til at sige et eller andet. Det bruger vi faktisk til at tænde ild med. I ved godt, når man skal tænde ild, så har man sådan nogle klodser eller andet. Så man tænder ild til, så det går hurtigere. Ja, det havde vi så ikke ude i naturen, vel? Så vi brugt græs og noget træ. Og der havde vi vores hunde og sådan noget. Der brugte vi det her træ til at have hunden på og sådan noget. Og der havde jeg altid mine. Så selvfølgelig er det stadig her. De kan bare ikke lide stedet.
Så det er egentlig vores hule, og jeg kan lige sådan hurtigt lave et lille, sådan review. Nej, jeg kan ikke se det, når min mund er helt frossen nærmest. Jeg kan ikke se så meget. Både når jeg siger M. Først er det mærkeligt. Først er det helt underligt. Men jeg kan lige vise jer et lille klip, hvordan hele hunden ser ud. Så er det sådan her, det ser hele ud. Og udkig den. Bare hele vejen hen til hundene. Og man kan ikke se mine øjne. Så er jeg på vej hjem. Det skal ikke ondt. Så er jeg på vej hjem af. Vi er tæt på. Kom så lige. Vi var rigtig gerne hjem nu. Har sgu lidt koldt. Den her sø her. Det har ikke altid været en sø. Men det bliver en sø i vinteren. Så altså. Ja, nu er den halvfrossen. Eller så er den frossen. Det er underordnet, den er frossen. Så gør det. Så der. Ja, den er frossen, og lige nu, så står der ordentligt. Lige nu, der bærer jeg på det. Fordi hun gider ikke gå mere. Så det bliver jeg bare nødt til at bære hende. Så nu bærer jeg hende hele vejen hjem. Og det der, det er ikke en let hund. Det er kraftedeme en tung hund. Og så tænker I sikkert, sikke en svans. Nej, vores hunde bliver proppet med mad. Så jeg har ikke nogen svans. De her hunde,